Vi tager til Vejle i dag, fordi i Vejle, der har de noget, de kalder hjælpearbejde. Det har de haft siden 2018. Og jeg har fanget René Bistrup her, som en af dem, der plejer at være her om onsdagen, når det foregår. René, der er dækket op. Det ser ud, som om der kommer nogle mennesker, og sådan, men de er jo ikke kommet endnu. Men hvor mange plejer der at komme? Det er meget forskelligt. Altså, vi har en meget stor forskellig gruppe af brugere her, som kommer, og nogle gange så henvender de sig til nogle af os og siger, at vi kunne godt tænke os det her, fordi vi har en Facebook-gruppe, hvor at mennesker de så skriver ind og siger, den der ting, som I har, den kunne jeg godt tænke mig at komme og hente. Men kommer de bare og henter det? Altså, ja, er det helt gratis? Ja, det er jo et gratis hjælpearbejde, hvor at vi dels får ting fra mennesker, nogle ting samler vi selv ind, og så kommer folk ind og henter det og tager det med hjem. Nu ligger der legetøj herovre bagved, men jeg ved, det er også tøj. Altså, er det sådan primært tøj og legetøj? Den ja, så der er rigtig mange mødre med børn, som ikke har ret mange midler, som måske ikke engang har råd til at købe det i vores forskellige genbrugsbutikker rundt omkring i landet. Så kommer de herned, og hvis vi så har det legetøj, eller det babytøj, eller børnetøj, det er, så henter de det. De kommer og kigger lidt igennem, hvad der er her. Og så, så tager de det med. Vi byder altid på en kop kaffe, eller en kop te, eller en kop saft, eller en lille snack, og så kan folk sidde her og snakke lidt. Så det er så også derfor, jeg er her. Jeg sidder gerne og snakker lidt med dem, og de snakker med hinanden. Ja. Og hvad er det for nogle mennesker? Altså, jeg ved, kirken ligger jo i et boligkvarter, og her er en del, som kommer med en anden etnisk baggrund end dansk, men er det også dem, der kommer her til det her? Ja, altså der er både mange ikke-etnisk danskere, som kommer her. De har jo virkelig ikke ret mange penge, en del af dem. Men vi har også danskere fra forskellige samfundslag. Nogle kører fra et stort område her i Sønderjylland, eller midt Sønderjylland faktisk herind. Sønder Omme og så videre, så der er en times kørsel måske for nogen hertil. Men så samler de sammen, kommer måske med en pose eller to selv, fordi nu er deres største børn vokset ud af noget, og så tager de noget med herind. Så det ender faktisk med at blive dets eget lille økosystem, hvor at dem, der bruger hjælpen, de faktisk også bidrager til hjælpen. Og nogen har så også været frivillige her, eller er ved at blive frivillige og kommer så og hjælper selv, fordi at de ser ideen i at kunne hjælpe, at give videre gratis, når man selv har modtaget.